Du er jo i det, ja, men det er bare den forkerte, ja. Ja, det hedder Hewitt, eller sådan noget. Ja. Ja, det er sådan, du kan godt få dem med til, trådløs netværk, men jeg har hørt, at de skulle være skide gode til det. Jeg har også hørt, og anmeldelserne, de skulle meget gode til en god. Men hvad er der problemet så med den tid? Men det er den nye model, jeg bestilte. Det var ikke en ny model, jeg ville bestille, det var den der lige nummer 40 der. Nå. Men den jeg har fået der, det er sgu en ny model. Eller den jeg får har set. Men der står, at de har set den, så det kan være. Ja, det er ikke engang noget, når man er over, jeg drikker en øl af det, ikke? Du må ikke drikke en øl med kalken på det. Det bliver fandme nødt til at være. Hvis det ikke rammer en, som man siger. Skal vi på Facebook igen? Det er ikke sikkert, det bliver til Facebook det her, men det er meget sjovt at have lidt video, ikke? Jo, men det er jo hans fødselsdag jo. Ja, det er jo det. Det er hans fødselsdag, ham der med solbrillerne. Prøv at se, hvor tyk han er blevet. Og hun sidder og rammer ham på kuglerne også, den konen. Det tror jeg da i hvert fald.